3 budskaber til jer. Og det er, vær åben for et nyt fælles mål. Husk faren. Og vær modig. Så kan jeg faktisk godt gå igen, for hvis I har de 3 ting med, så det er faktisk fundamentet for at kunne springe ind i det her projekt. Det er selvfølgelig ikke helt så enkelt, og der er hårdt arbejde, og man smører ærmerne op og andet, men det er det hele værd, fordi gevinsten mærker man rigtig hurtigt. En masse ny energi, engagement, glæde, også frustration og andet, men det ved vi jo alle sammen, at det er jo i kriser og udfordringer, vi udvikler os, og det kan jeg bekræfte jer i. Vi har været i gang med holdene siden februar måned, så vi har faktisk ikke engang... Vi har ikke færdiggjort nogen hold endnu. Vi er på vej. Og derfor så er der måske noget af det, I sidder og hungrer efter, jeg ikke kan svare på, men jeg kan i hvert fald fortælle, hvor vi er nu. Og så har vi som sagt nogle rigtig mange ambassadører med, også fra Holstebro Kommune, som kan være med til at bidrage ind med noget af det, jeg måske ikke helt nede i det praktiske kan svare på, men de vil være her, og I kan stille spørgsmål, og ellers så vil de også være her til happy hour her, eller fredagsbar, som det hedder. Den her. Det kan ikke være så svært, tænker jeg. Det er jo blevet sagt mange gange, men jeg vil godt stå fast alligevel, at det vigtigste for at kunne gå ind i det her, det er, at man får en accept. En accept rent politisk, en accept for sine direktører, for sine ledere, for sine kommunaldirektører, alle, der har med beslutninger at gøre ude i kommuner, og det samme i regioner. Fordi har man accepten, så kan man faktisk få rigtig meget råderum. Og det er i hvert fald det, jeg kan takke Holstebro Kommune for, og Region Midt for, at der har været rigtig stor velvillighed, og det har ikke taget dem lang tid at overbevise dem om, at her var der noget at bygge på. Og det er også det, jeg har hørt her i de tidligere oplæg. Så det skal ikke være så bekymret for. Jon, jeg har lige brug for, at du rejser dig op, fordi det er faktisk Jon, som har fået det med til Holstebro. Ja. Og jeg tror lige, jeg giver ordet til Jon bare et lille øjeblik. Jeg vil bare sige til jer skeptikere, det tog Pernille og jeg 20 minutter for at overbevise vores direktør og kommunaldirektør om, at det her det skulle vi. Det var godt forberedt, og der ligger så meget dokumentation fra Sverige, både på den enkelte, men også på den økonomiske plan. Så ja. Det handler selvfølgelig også om at få aktiveret og fundet nogle ildsjæle, og de er der jo. I ved det jo godt. Der er jo ildsjæle alle kommuner, alle regioner, og det er forskelligt tempo, man går med på, men det er jo noget med at gribe dem, der har potentiale, dem, der har lyst, dem, der har gejst, dem, der har energi til at være med. For der er et svar på det her. Vi kan kun løfte det her i fællesskab. Der er ikke nogen, selvfølgelig er det vigtigt, som det også blev nævnt tidligere, vi ledere, vi skal være der, vi skal sætte retning, og vi skal være opbakning og beslutningstager i det. Men det er helt klart essentielt, at vi får samtlige led med, og det er uanset om det er region, erhvervsliv, frivillige, kommunale aktører, men også på alle niveauer inden for de områder. Så vi, lige så vigtigt det er at have vores borgmester og vores kommunaldirektør og direktør og andre med, lige så vigtigt at have alle de aktive aktører, der er ude og praktisere det her ude i de enkelte mødegange. Og ikke mindst, så skal vi huske, at dem vi er her for, det er vores familier og vores børn, og ergo skal de også involveres. Det er ikke et sted, hvor de kommer og sidder på en skolebænk. De kommer for at være aktive. De kommer for at tage noget med, for at kunne reflektere mere over det, der er at være, altså det, der ligger i familiedannelse. Og ergo, så bliver vi også nødt til at spørge dem til råds. Gør vi det, som I ønsker det? Er det det, I efterspørger, som vi går ind og leverer? Og hele tiden være i den her åben dialog med dem. For det er der, vi udvikler os. Det er der, vi kommer videre. Jeg tror, rigtig mange af jer sidder og hungrer efter nogle rent lavpraktiske ting. Og det, jeg vil sige, det vil I tænke, at det er simpelthen så simpelt og enkelt, som man overhovedet kan gøre det til. Fordi det er virkelig noget med at få det helt ned på jorden, og så lade være med at komplicere det mere, end det er. Men idéerne skal være der, og vi har jo trukket rigtig meget på Thomas, der sidder her, som kommer på lidt senere fra Lexan,
som er ophavsmand til Lexan-modellen, hvor vi jo så er ved at lave en dansk version, eller en dansk model som inspiration til alle de andre. Når jeg nævner til at starte med faren, så tænker jeg i 2013, jeg ved ikke, hvor meget faren egentlig har indflydelse altid ude i hjemmene. Det kan godt være, at vi kvinder siger, at de skal have det, men når det kommer til stykket, og blæen skal sidde rigtigt, eller det er de rigtige sko, eller hvad nu børn ellers skal, når det sådan med tiden, så tror jeg nok, at kvinder har ret meget magt og meget indflydelse. Og det bliver vi jo nødt til på en eller anden måde at lave om på, fordi faren er mindst lige så vigtig som moren i det her. Og det er det, man tænker hele vejen rundt her. Faren skal med, han skal med fra begyndelsen. Der er rigtig mange af de fædre, vi har jo fædrene med selvfølgelig, som synes, at det er enormt langhåret i starten. Men det tager ikke lang tid, indtil de finder ud af, at det her, det vedrører også mig. Og det vedrører dem, og man kan spejle sig i hinanden. Så mit ene budskab er at tale til faren, fordi hvis vi taler til faren og når faren, så når vi også alle møderne. Og vi er et kvindefag. Og selvom vi vil det nok så godt, så er vi mindet på kvinder, og vi er selv kvinder. Så vi skal ud over rampen og så nå fædrene. Og det er i hvert fald en af de ting, som vi kun kan blive dygtigere til. Vi er rigtig godt på vej i Holstebro, men det er noget, vi kan blive endnu bedre til. Og det bliver vi jo i kraft af, at vi er i dialog med vores fædre også. Plus hvad der ligger af forskning og andet selvfølgelig. Foreningen Far har vi jo glæde af, fordi de kan også give os nogle hints og noget hjælp til den del også. Altså vi har jo gjort det stort set i Holstebro Kommune efter at have dykket ned og set og fundet ud af, hvad handler hele det her koncept om. Og jeg vil sige, det er jo, der er så meget sundhedspleje i det. Der er så meget sundhedsfremme i det. Og det er så meningsfuldt. Fordi at vi snakker ikke forebyggelse. Vi snakker ikke om, når problemerne er ved at gå skævt eller er gået skævt. Vi er jo helt dernede, hvor det er sjovt, fordi vi har ikke problemerne. Og de er jo familierne og holdene her sat sammen uvilkårligt ud fra terminen. Og det vil sige, at i de grupper, vi har med 10 familier på hver hold, der er det jo alle samfundslag, geografisk forskellige områder, de kommer fra. Men det, de har til fælles, det er barnet. Og i og med, at det er barnet, de har til fælles og er fælles om, så skaber det en åbenhed og en dialog og en vilje til at lære hinanden at kende, blive inspireret af hinanden, som man ikke vil møde andre steder. Fordi det er jo sådan, at vi bosætter os jo i de områder, oftest, hvor det er nogen, vi ligner, eller vælger barnets skole efter, hvem vi nogenlunde ligner. Men her har vi simpelthen et unikt mulighed for at møde nogen fra forskellige samfundslag. Og det er en af hovedværdierne, eller en meget, meget stor værdi i projektet her. Jeg går lige et skridt tilbage, fordi en ting er nu, at som Jon siger, det tog os 20 minutter. Jeg synes nu kun det tog 10, Jon, men det kan være, at jeg bare har oplevet det sådan. Men det tog os ikke lang tid at involvere. Det næste vigtige, det er jo at få systematiseret eller organiseret de folk, der nu skal være med til at bære det her frem. Og det har vi der har vi, som I også har hørt før, og mødt nogle af dem, der er med i styregruppen. Det er jo helt essentielt, fordi det er der, de overordnede beslutninger bliver truffet, og det overordnede ansvar for, at det her også bliver ført ud i virkeligheden og bliver en succes. Og så har vi en, vil jeg sige, mindst lige så vigtig gruppe, og det er vores projektgruppe. Vi mødes rigtig hyppigt. Det er her, hvor sådan en som Michael, hvis han bliver inviteret ind, vi synes, at det er lidt langhåret, fordi vi kan gå rigtig meget i dybden i nogle ting. Og som Anne, vores chefjordmor, siger, at nogle gange der bliver man nødt til helt grundlæggende at diskutere nogle ting i lange tider, fordi hvis vi tager sundhedsplejersker og jordmøder, der er jo også lidt fagkamp imellem os. Det kan vi godt sige, fordi vi er også lidt bange for, hvad er det for en territorium, vi går ind på hos hinanden. Og lige pludselig bliver vi sat sammen nu, og så handler det altså om, at vi har et fælles mål, og det er, at vi skal yde det bedste, det ypperste, vi kan til vores børn og familier i kommunen. Og lige pludselig så flytter det fra fokus på vores faggrænser til at have fokus på målet og fokus på produktet. Og det gør jo lige pludselig, at man begynder at kunne tale et fælles sprog, og det bliver en værdi, at vi ser tingene fra forskellige vinkler. Og det er det, der er med til virkelig at højne for, at vi kan begynde at arbejde på en helt ny måde i forhold til
det vi egentlig synes, vi gjorde rigtig godt før, men hvor vi endnu mere, altså kan styrke det endnu mere på nuværende tidspunkt.